Husk at informere jeres kunder om, at det er vigtigt at skrubbe huden, inden at I påfører selvbruner. Det kan være en skrubbecreme eller en skrubbehandske, men husk, produktet skal være uden olier, så det ikke overmætter huden. Har man nogle tørre steder, hænder og fødder, knæ og albuer, så kan man putte en lille smule almindelig fugtighedslotion på, inden man påfører sin selvbruner. Når du så skal påføre selvbruner, eller I anbefaler kunderne at påføre selvbruner, så er det en rigtig god idé at påføre med en påføringshandske. Så får man en mere jævn og pæn påføring, og man får ikke farve i håndfladerne. Og et sidste tip er, at når I sælger vores tanningmousse til kunderne, om det er den tintet eller untintet, så husk at sige til dem, at den skal ikke rystes, inden man trykker den ud på påføringshandsken. Man vender den bare rundt og giver det et rigtig godt tryk, så man får den her lækre, lette, luftige mousse. Alle Vita Liberators produkter er super drøje produkter, så hellere brug lidt mindre produkt og påfør måske dagen efter igen. Man bliver ikke mere brun af at påføre mere produkt her og nu. Så vil det bare kage på huden, for huden kan ikke absorbere så meget produkt.